Happy time. Nej, goddag og tillykke. Jeg håber, du får en rigtig... Jeg tror lige, jeg skal have kameramanden til den her. Jeg håber, du får et rigtig god fødselsdag. Og jamen, noget god mad, ikke? Og nogle gode drinks. Og vi tænker i hvert fald på dig. Og som du kan se, så er det faktisk ved at blive ret godt vejr hernede. Og så er der ikke noget bedre end at sidde og slikke sol med en ginger beer. Så gør ikke mig. Skål! So